Giro d'Italia har en fantastisk spændende historie, og den historie kan du opleve lige nu på Danmarks Industrimuseum i Horsens. Du kan følge de legendariske etaper gennem tiden, hvor rytterne har kørt 400 km per dag på etaperne, ekstreme etaper. Du kan også følge cyklens tekniske udvikling gennem tiden. Du kan se lyserøde førertrøjer, der har tilhørt de store stjerner, heriblandt Marco Pantani og Fausto Coppi. Du kan også se og opleve Fausto Coppis cykel og Pantanis cykelsko. Du kan få lov til at gå på et bjerg og mærke, hvordan stigningerne er på de høje bjergetapper. Og så kan du lytte til Jørgen Leth, der fortæller, og du kan lytte til Rolf Sørensen og andre cykelryttere, der fortæller om deres egne bedrifter. Og det er i hele taget masser af oplevelser her i udstillingen. Og hvis du har ben til det, så kan du få lov til at prøve vores cykelsimulator, hvor jeg sidder nu og kører op ad Passo Pordoi, hvor Fausto Coppi har vundet mange legendariske etaper gennem tiden. Men det er altså indtil 28. maj, at du kan opleve vores udstilling her på Danmarks Industrimuseum i Horsens.